En anden ting, som vi desværre ser i mange af vores samfund som et problem, det er, at vi udfører en god handling til at starte med. Men vi ødelægger den ved, at vi begynder at sige, at det var os, der havde gjort det. Jeg havde gjort det her. Hvis det ikke var for mig, så var der ikke sket det her. Hvis det ikke var for det, jeg gjorde, så var det sådan her. Et koranvers, vi har, der omhandler Ahlul Bayt alaihim wassalam, er følgende i surahen sådan. Innama nut'imukum liwajhi Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shakura. Vi er sandelig brødfødt jer på Guds vej, for Guds skyld. Og vi ønsker ingenting fra jer, hverken tak eller noget som helst. Og det her vers blev nedsendt efter Ahlul Bayt alaihim wassalam, Imam Ali alaihi wassalam og Fatimatu Zahra wassalamu alaihi. I kender sikkert historien om, at de lavede nadr og fastede i 3 dage, og de havde kun en dag til at bryde fasten med. Første aften kom der en, de gav det. Anden aften kom der en fattig, de gav det. Tredje aften kom der en fattig, de gav det. Så de endte med at faste i 3 dage, og ikke bryde fasten om natten, fordi de ikke havde noget at bryde fasten med. Hvem gjorde de det for? For de bagefter siger, at prøv at se os, vi er så ydmyge. Og husk, jeg har nævnt det her før. Hvis vi tror, at Ahlul Bayt alaihim wassalam var fattige, så tager vi virkelig fejl i forhold til Ahlul Bayt alaihim wassalam. Og grunden til, at jeg nævner det på den her måde, det er fordi, at det har en rigtig stor konsekvens i forhold til vores implementering af religion i vores dagligdag, når vi ikke forstår det økonomiske aspekt af islam. Ahlul Bayt alaihim wassalam, for langt de fleste tilfælde, i langt de fleste situationer, undtagen nogle få tilfælde, som der er nævnt i historien, hvor der har været på en anden måde, så har de været rige. De har været rigtig rige. Nogle af de rigeste i deres befolkning. Så når de ikke havde, så er det ikke fordi, de ikke havde. De gav alt, hvad de havde væk, så de ikke havde. Det er ikke en kunst at være fattig. Alle mennesker kan godt være fattige. Det er en kunst at have og give væk. Hiv det ud af dit hjerte. Fjern den her kærlighed til dunya fra dit hjerte. Alle vil gerne have mere. Nogle gange så kan det være, at man slet ikke har noget. Jeg har kun det tøj, som jeg går og står i. Men jeg elsker det rigtig meget. Det betyder rigtig meget for mig. Hvis der sker noget med det, så vil jeg begynde at græde for eksempel. Det er hubbe dunja. Jeg har hverken et stort bil eller et stort hus eller noget som helst. Jeg har kun et sæt tøj, men jeg elsker det. Og omvendt så kan det være, at der er en person, der har en stor bil, et flot hus, alle mulige forskellige ting. Og alle de her ting, der er selvfølgelig principper og regler for. Men bare som et generelt koncept. At man har alt det her, men man kan give det væk så lidt som ingenting. Så Ahlul Bayt alaihim wassalam, de havde og de gav. Men de gav ikke for, at andre skulle lægge mærke til det. Ikke for, at andre skulle se, at de var ydmyge. Ikke for, at der er nogen, der skal skrive det i avisen næste dag. Prøv at se, Imam Ali alaihi wassalam, Fatima Zahra wassalam, prøv at se, hvor ydmyge de er, de har gjort det her. Skriv det på sin Twitter, skriv det på sin Instagram, skriv det på sin Facebook. Prøv at se, jeg har givet så meget sadaqa, og jeg har givet så meget rums. Eller hvis man for eksempel udfører en god handling, nu behøver det ikke altid være i forhold til religiøse institutioner. Det kan være i forhold til en virksomhed. Jeg har været med til at starte en virksomhed, og vi har fået gang i det, og der er kommet et godt salg, og der er godt overskud. Og så kan det være, at hvis man er ansat, man bliver fyret, eller de siger, vil du venligst rykke over en anden afdeling, eller hvad ved jeg, et eller andet. På en eller anden måde, at man kommer væk fra den position, man havde. Og så siger man, hvis det ikke var for mig, så havde det slet ikke været sådan her. Virksomheden var slet ikke blevet succesfuld, hvis det ikke var mig. Hvorfor var det, I gerne vil fjerne mig? Hvem har sagt det? Hvis Gud gerne vil gøre noget, så gør Gud det. Om du er der, eller du ikke er der. Og det er et rigtig vigtigt princip at kende til i islam. At Gud gør det, Gud gerne vil have, sådan som Gud gerne vil have det. Det vi skal bede om, det er, at Gud giver os tawfiq til, det sker via vores hænder. Det er det, der er kunsten. Jeg har fået tawfiq til, det skete med mine hænder.